Jeg er 40 år gammel, og til marts har jeg været hos CB Svendsen i 23 år, og jeg er elektronikmekaniker. At være her i CB Svendsen i så mange år, det er meget specielt. Det går fra at være et arbejde til at være en form for familie. Jeg hedder Peter, og jeg er projektleder her hos CB Svendsen. Jeg har været her en gang før. Lige nu har jeg været her i anden omgang her i 7 måneder, men jeg har tidligere været ansat som elektronikfagteknikerlærling. Og så havde jeg lige behov for at se lidt andet, men nu er jeg kommet hjem igen. Jeg hedder Rasmus. Jeg har været her i 21 år, og jeg er DK-produktionsansvarlig. Det at være i en virksomhed i så mange år, det betyder, at man kan følge sine egne idéer, og der er sket rigtig meget på de 21 år. Det, der giver mig mest glæde i hverdagen hos CB Svendsen, det er, at jeg kan få lov til at dygtiggøre mig i de ting, som jeg laver herude. Jeg får lov til at stifte bekendtskaber med nye teknologier og nye arbejdsopgaver. Det, der gør mig glad ved at være herude, det er, at jeg har mange forskellige opgaver at kigge til. Og der er altid udfordringer, der er altid ting at tage op. Men det gode ved også at være her, det er, at man altid får dem løst i samarbejde, og så man kan bruge sine kollegaer så meget herude. Det, der giver mig glæde i hverdagen, det er, at jeg møder ind hver morgen, og folk er glade, og jeg laver nogle forskellige ting hver dag. Den ene dag er vi i rummet, og den næste dag der er vi ude at dykke, og man møder ting i hverdagen, som man selv har været med til at lave. Det gør mig stolt og glad.